Hvis du går og tænker på at etablere en sauna, jamen så skal du lige lytte med her, fordi her kommer jeg omkring de regler, rammer og krav, der er til at etablere en sauna i det private hjem. Og i det hele taget bare en masse gode råd og tips til brugen af en sauna. Det første, jeg lige vil komme kort omkring, jamen det er det der med fugt og vådrumskrav. Der er jo rigtig mange, der tror, at der er særlige vådrumskrav i en sauna, ligesom for eksempel i et badeværelse, før man etablerer sådan en sauna her. Og lad mig starte med at sige, det er der altså ikke. Det er en skrøne, at der er vådrumskrav i en sauna. Og jeg tror måske, at misforståelsen er opstået, fordi man oplever saunaer i svømmehaller, hvor der jo altså er meget mere fugtigt, end der vil blive i en privat sauna. En svømmehalssauna bliver brugt mange flere timer af mange flere mennesker, og typisk også mennesker, der jo er våde, når de kommer ind i saunarummet. Det er altså ikke tilfældet i den private sauna, hvor man jo typisk sidder her i maks en halv time, og typisk jo ikke mere end 2-3 mennesker jo. Så selve afgivelsen af vanddampe i sådan en privat sauna her, er altså faktisk meget mindre, end den er i et soveværelse, hvor der sover 2 personer. Der kan der nemlig blive frigivet omkring 1,2 liter vand til vanddamp, hvor at man altså i en sauna på de her 20 minutter jo maks kan afgive 2 deciliter væske, og hvis man hælder 1 deciliter på ovnen, jamen så kommer man op på 3 deciliter. Plus at man altså ikke bruger den hver dag, sådan sauna her, som et soveværelse. Så vådrumskrav, det findes der ikke nogen af i en sauna. Der er derimod krav til, at der skal være ventilation herude. Der skal sidde ventilation nede i nærheden af ovnen, og der skal være ventilation modsat hjørne, helst oppe og helst ud til samme rum. Og så er der krav til, at døren den åbner, altså bare ved et lille pres. Der må altså ikke være nogen lukkeordninger på døren. Der kan også være nogle andre krav omkring el. Det er sådan, så hvis du har synlige ledninger herude, så skal de ledninger altså kunne tåle højere varmetemperaturer end de almindelige grå ledninger. Og de lamper, man bruger herude, skal også være varmetestede lamper, altså lamper, der egner sig til at sidde i en sauna, og ikke bare de der skotlamper, man kan købe nede i et byggemarked. Jeg har skrevet en artikel, der kommer nærmere ind på, hvilke krav der findes til etablering af sauna i det private hjem, og der kommer lige et link op i hjørnet her lige til sidst på denne her video. Men lad mig lige tale lidt om beklædningen herude. Kan man bruge ganske almindelig ovntørret gran? Ja, det kan man sagtens gøre. Det kan du se, vi har brugt i denne her sauna, og det fungerer ganske fint. Men der er jo selvfølgelig altid noget, der er bedre. Man kan bruge asp, som er, eller rødel, som er de ligesom ukronede konger inden for sådan noget saunatræ her. Og lad mig lige vise dig forskellen. Du kan se, her har vi granen. Det er den, der sidder over det hele som beklædning herude. Der er knaster i den, og man kan potentielt sige, at der kan godt sive lidt harpiks ud af de her knaster under den kraftige opvarmning. Og det kan altså betyde visse gener, hvis man kommer i berørelse med, det her harpiks. Det er dog aldrig sket i denne her sauna, så jeg ved ikke rent faktisk, hvor stort det problem er. Men potentielt er det jo selvfølgelig muligt. Hvor at asp, som jeg har her, er en meget, meget fin træstruktur. Det er en meget, meget fin fiber. Det er nærmest ligesom at skære i MDF-træ, når man skærer sådan noget asp herover. Det er altså også en lidt dyrere træsort. Der er nærmest heller aldrig nogen knaster i det, så det egner sig jo helt fantastisk godt til en sauna. Og så snor det sig aldrig. Det bliver ikke til de her propeltræ, som grænne altså godt nogle gange kan blive. Så på den måde er det jo meget formstabilt, når man varmer det op ude i sådan en sauna her. Det her, det vil jeg klart anbefale dig, at du bruger til bænktræ. Det hedder det jo også det her. Og det er også det, vi har brugt i denne her sauna til bænke. Om du vælger at sætte det op over det hele,
det er op til dig. Det er selvfølgelig den forkromede løsning at bruge asp over det hele. De fås også som profiltræ, ligesom det jeg står op af her. Men det er selvfølgelig noget dyrere. Så er der et tip til dig omkring de her sten, som man jo altså lægger på sin saunaovn til sidst. Og der skal du være opmærksom på, at du skal ikke pakke de her sten alt for godt. De skal altså ligge egentlig med så meget luft imellem som overhovedet muligt, for at varmen jo kan slippe op. Det er sådan en typisk fejl, at folk får dem pakket alt for godt, og så kan ovnen altså ikke rigtig komme af med varmen. Der er også et tip til dig omkring, hvor meget vand der skal på en ovn. Nu er det jo godt nok en brændefyret ovn, vi har stående herovre. Hvis du er skarp, så kan du se, der sidder en skorsten på til røgen. Og det er altså en sjælden og måske også en uddøende race på grund af det her partikelforurening. Så den mest almindelige ovn, også fremover i langt højere grad, vil jo være de elopvarmede ovne. Og der skal du vide, at sådan en elopvarmet ovn har jo altså et varmelegeme nederst. Og de øse skeer her, der følger med til sådan et lille øsesæt her, de kan typisk rumme alt for meget vand. Så meningen er altså ikke, at man skal fylde sådan en her helt op med vand og så pøse på her. Så kommer vandet nemlig hele vejen ned til varmelegemet, og det kan det slet ikke tåle, sådan et varmelegeme. Så der er rigtig mange ovne, der går til på grund af, at der kommer alt for meget vand ned i varmelegemet. Der må maks komme en halv til en hel deciliter vand på de her sten. Vandet skal altså nå at fordampe, inden det kommer ned til varmelegemet. Så det var i hvert fald et tip til dig. Jeg tror, jeg har været det hele rundt nu, og skulle der være en svipser, jamen så kan du se resten inde på den artikel, jeg nævnte for dig. Der kommer et link herop på skærmen til venstre. Så kan du lige trykke på det og kigge på alle de tips, der er. Jeg har også en beskrivelse af, hvor du kan få hjælp henne, altså hvor du kan finde de her produkter til en rigtig fornuftig pris, der hvor vi har skaffet alle vores dele fra. Det skal jeg nok også skrive inde på den artikel, og selvfølgelig er der også flere tips og tricks til dig omkring etableringen, og i øvrigt, hvordan du monterer og sætter det hele op. Jeg håber, du kan bruge tippet, og tak fordi du kigger med på handyman.dk. Til dig, der ikke har noget imod at holde dit eget hjem ved lige.